50% af elever oplever undervisningsbøger i skolerne som forældet. Det gælder både folkeskoler, HHX, STX og HF. 20% af eleverne oplever ofte, at der ikke er nok bøger til alle. Og mere end hver 4 mener, at bøgerne er så forældede, at det direkte skader udbyttet af undervisningen. Til med mener mange, at der i dag bliver brugt lige så mange fotokopier, som der bliver brugt bøger i undervisningen. Og hvordan kan vi så få det her store minus til at blive til et plus på en miljøvenlig måde, hvor alle bliver hørt, og vi bruger den moderne teknologi? Må jeg introducere Open Learning. Open Learning er en hjemmeside, som udgiver opdaterede e-bøger henvendt til studier. Hjemmesiden har 3 fokuspunkter: en login-funktion, et forum og selvfølgelig bøgerne. Under bøger får lærere mulighed for at opdatere bøgerne, så materialet altid er up-to-date. En opdatering skal derefter accepteres af 5 andre lærere for at gå igennem. For at hente en bog er det eneste du skal gøre at finde din bog, at trykke download og logge ind med din skoles login-navn. Har du et lærer-login, kan du bruge Open Learnings forum til at dele dine opgaver og give inspiration til lærere og vikarer landet over. Samlet set kan man altså vælge, om man vil beholde gamle bøger og skade undervisningen, fortsat at fotokopiere tonsvis af papir og skade miljøet, at bruge skolens skattepenge på nye bøger hvert år, at give elever rygproblemer på grund af tunge bøger, eller man kan vælge Open Learning, fremtidens skolebibliotek.